Ready? I'm ready. 1, 2, 3. Hej og velkommen til den her video. Som den hurtigt nok kan se, så har jeg endnu en gang min far med. Og som den anden hurtigt nok også kan se, så har vi noget foran os her. Og det er fordi, jeg har købt sådan en her box, der hedder Crazy Ass. Og det er 4 sindssygt stærke chilisauce, som vi skal smage på. Og jeg tænkte, at det var oplagt at have min far med, fordi der var rigtig mange, der troede, at den chili prank, jeg lavede på ham, var fake. Ja, men det var den jo ikke. Det var den ikke. Så jeg tænkte, vi tager den ultimative test og ser, om vi kan få ham ned med nakken med den chili. Jeg vil bare lige sige til dig, jeg er faktisk ret nervøs. Det er jeg også. Men velkommen til Crazy Kick Ass. Vi har 4 niveauer, så vi starter bare på den mildeste, og så ser vi, om vi har overskud og kan klare den sidste, når vi er kommet i gang. Så er der en vinder og en taber? Jeg tror, vi er en taber, hvis jeg ikke havde. Hvad er det? Man må suge op i den her pipette, ikke? Jo, sådan noget. Ja. Og så, hvad skal man så have? En dråbe på tungen, eller hvad? Ja, så kommer vi en dråbe på tungen. Okay. Så du giver til mig, jeg giver til dig. Er det dig, der starter? Nej. Det er det. Okay. Du skal have en handske på, jo. Det er eksperiment, det her. Det gør vi bagefter. Kom nu, tag en handske på. Det er jo mere fordi, at... Det lugter også bare stærkt chili. Det er jo mere fordi, det sviger på kroppen, ikke? Eller... Vi kan godt gøre det, Pops. Det er ikke rigtigt. Ud med kødstumpen. Hvad er en drum til? Ej, nu slår jeg med. Den klarer vi begge to, så det er et point til hver. Sådan! Oh, det var en høj lyd. Jeg er lidt mere tryg ved, at det er mig, der styrer pipetten. Okay, så du kan. Kom nu. Det er lidt mærkeligt, faktisk. Jeg føler lidt, jeg har vendt mig til det. Ej, okay, det kommer altid bagefter. Så vi kan jo allerede nu konstatere, at du er lidt mere kylling, end jeg er. Nej. Okay. Det vil jeg gerne indrømme, det er jeg sveder allerede. Så nu går vi over i Psycho, og jeg tænker, at vi skal tage 2 dråber. Ja. Fordi en dråbe er faktisk stærk, ikke? Jo, men jeg tror 2 er... Prøver vi 2? Ej, nu begynder jeg at få det der, hvor det sådan sortner. Jeg trænger noget for hurtigt. Det er bare fordi, den trænger en kyling. Vi får samme dråber. Det er en naturlig reaktion, og han er stadig hardcore. Jeg får seriøst det der, hvor jeg føler, at jeg er sådan småsvimmel. Okay. Er du klar? Så er det mig. Kom 2. Hvor meget er jeg på? 2, tror jeg. Ej! Nej! Du er sindssyg, jo. Synes du overhovedet ikke, det er slet? Ej, hvor er det sindssygt! Jeg bliver nødt til at få noget vand. Jeg er vant til at spise koreansk mad. Jeg er vant til at spise stærkt. Ej, hvor er det sygt, at der er stadig en tilbage. Så skal vi have 3 dråber på den næste. Nej. Hvad siger I? 3 dråber, ikke også? Der bliver sagt 3 dråber. Jeg kan ikke høre nogen svar. Det er på en til hver. Altså 3-3. Den sidste af dem her, der er der Ghost Pepper, Carolina Reaper, Scorpion og 1 million Scoville ekstrakt. Den er faktisk stærkere end en Carolina Reaper. Så det er faktisk den stærkeste chili challenge, jeg nogensinde har lavet. 3 dråber. Klar, ud med tungen. Okay. Ej. Jeg synes, jeg klarer det lidt bedre end dig. Ja. Nu har jeg set det. Sammenligning mellem min far og mig. Det er præcis de samme chilier. Han er bare ikke påvirket. Du kan ikke sige, at jeg er påvirket. Prøv at se mine øjne. Okay, du græder. Åh, hele min krop kører. Jeg kan slet ikke styre mine tårer. Godt klaret, far. Nå, tak. Så skriv ned i kommentarfeltet, hvem du synes, der klarer den bedst. Det var nok mig. Det var ham.
Ja. Tusind tak, fordi at du har inviteret mig tilbage. Så lidt. Jeg ser frem til næste gang, du finder en udfordring, der kan give mænd hår på brystet. Ja, det kan den her. Hvis I kan udfordre jer selv, så kan I købe den. Shit. Så hvordan slutter vi af? Jeg siger, at du har vundet. Og jeg siger tak, fordi du så med. Det er en fornøjelse, hvis I er med. Jeg kan sige det. Husk at like og subscribe, og du kan følge med i alle de sociale medier, de står hernede under i teksten. Det gør jeg. Så have en fantastisk dag, og på gensyn næste søndag. Vi ses. Hej hej. Hej hej.